Yes, lad os spise. 20.11. Kigge nyheder. Twitter, men det bliver nødt til at lukke. Når jeg optager video, der er mange ting på Twitter, man ikke må vise på YouTube. Som døde mennesker og nøgne mennesker og sådan. Så lad os bare spise. Mange nyheder. Twitter er sådan nærmest helt usensureret. Den mand går der brændte sig ihjel foran israelske ambassade i USA i går. Men det er også en lille smule sløret. Man kan sikkert også finde den usløret, der er ikke lige efter. Det var ikke meningen. Det var ikke meningen, at vi skal spise det her nu. Ja, det er fint nok. Fint nok, at YouTube har en masse regler, hvor jeg må vise. For det er så ikke været til et rart sted. Så er det blevet sådan noget ulækkert sted der med en mulig. Men der er også mange, der prøver at omgå de der YouTube-regler. Sådan noget, en masse kvinder med yoga, badetøj og sådan noget. Kvinder, nogle kvinder, der lavede som om, de laver yoga i alle mulige spændende stillinger i, med bikinidragt på. Så. Kvinder, der tager deres undertøj af og så under kjolen, sådan mærkelige ting, begynder at lave på YouTube. Også kvinder, der skal forestille sig at være på teltur. Det handler om kvinder i bikini, som er på teltur under turen. Jeg skal lige købe nogle sovjetter. Så burde en til at ligge her. Så skal vi på en rygte. Så er vi simpelthen plads til servietter her. Igen her. Det var dejligt at savne. Det er 5.000 servietter. 5.000 dogletter, det er dem jeg har til bruge nu. Så, koster 45 kroner. Det er så bare hvad det koster. Men sådan en fransk hotdog koster altså også 40 kroner på tankstation. Nej, det koster ikke 40, det koster 45. 45 i brus, men du får NATO-arm til 40. Fint nok. Fint nok, YouTube har masser af regler for, hvad man må vise og bruge YouTube til. Man skal ikke bruge YouTube til at lave hadefuld indhold mod bestemte racer eller personer og sådan.
som har en YouTube-kanal med 300.000. Du skal aldrig skulle nok bruge sin kanal til at signere en eller anden person, man ikke kan lide, men der er sådan noget, du gør. Så du filmer, hvor du bor og sådan. Nu er jeg hoppet i seng.